Dette er historien om oversergent Arne Fesser, 24 år og i det civile liv automekaniker. Og historien handler også om hans makker, oversergent Ben Petersen, ligeledes 24 år. Begge underlagt Søværnskommandoen i København, PT tjenestgørende ved slædepatruljen Sirius. Sammen med førerhunden Anora og hendes 9 spandfæller udgør de slædehold nummer 3. Øjeblikkelig position, godt 72 graders nordlig bredde og 24 graders vestlig længde på kanten af Kong Oscarsfjorden i Nordøstgrønland. To mand og 10 hunde. Danmarks mindste militære enhed midt i verdens største patruljedistrikt. 12.000 km kystlinje skal de afpatruljere. Sammen med Sirius øvrige slædehold har de til opgave at opretholde Danmarks suverænitet over det mennesketomme polarøde langs nordøstkysten af Grønland. Slædepatruljens virksomhed er ukendt for de fleste danske. Det begyndte under 2. verdenskrig, da landshøvding Eske Brun oprettede Nordøstgrønlands slædepatrulje for at bekæmpe tyske marineradiostationer langs kysten. Det kom til kampe på Sabineøen og Shannonøen, og med amerikansk hjælp blev tyskerne fordrevet. I 1950 genopbyggede man slædepatruljen, som tog navn efter polarhimlens klareste stjerne, Sirius, og det første hold soldater overvintrede i Lauke Koks ekspeditionshovedkvarter på Ellø. I 1951 flyttede man hovedkvarteret til Daneborg, og når hold nummer 3 her nu slår telt for natten, sker det efter aftale med hovedkvarteret i Daneborg, som de 2 oversergenter dagligt har radioforbindelse med. Hver slædehund får 1 tørfisk hver aften. Denne ene fisk er nok til at holde en Sirius-hund i topform igennem en normal arbejdsdag, eller hvis føret er dårlig, 1 arbejdsnat. Dette vindtørre og knasende protein- og æggehvidestof giver hver hund en trækkraft på 40 kilo. Det vil sige, at 10 hunde trækker 400 kilo slæde efter sig på en normal dagsrejse på 30 kilometer. Sirius-folkene bringer det hele med sig på slæden. Først og fremmest polarteltet, radioudstyr, primus og brændstof, proviant og hundefoder, våben og ammunition, og de svære rensdyrskinssoveposer, samt de hundreder af små paganelliker, som er forudsætningen for at kunne overleve og arbejde, når temperaturen i ekstreme tilfælde synker ned på 45 graders frost på verdens mest ugæstfrie kyststrækning. Alt afhænger af hundene, disse 10 kraftige, uregerlige og selvstændige bæster,
som det tager en mands fulde arbejdsindsats og stemmepragt at holde sammen på. Teltets eneste varmekilde er de 2 larmende primusapparater. Nå, nu må jeg hellere forføre dagbogen. Ja. Se. Vi har kørt 45 kilometer. Det var godt nok. Ja. Jeg synes, at Nora, hun er ved at blive lidt fed. Hun skal snart have varper. Hvor lang tid er det til, hun skal have varper? Ja, der er 20 dage. Ja. Før det var i Hårføen. Ja, ja. Og du ser lidt, der er meget fryser. Ja, 13 grader. 13 grader. Det skulle ved at blive forår nu. Ja, det er dejligt. Ja. Af dyreliv, hvor mange muskusvarer vi så? Der var en flok på 10. 10 eller 11. 10 vel? 10. Ja. Og så 2 ryper. Ja. Og hvor meget var radioforbindelsen? Der var 3-4 stykker. 3-4 Det var meget god, ja. Kurs af 3. Var der meget larm på? Nej. Normalt på. Snakker du noget om det her drop-historie? Ja, må ikke vi først får det i morgen, jeg tror. Ja. Ja, den er fin. Ja, han sagde ikke noget om det. Nu får vi se, jo. Ja. Ja. Så skulle den være i orden. Ja, skal vi ikke komme til at sove lidt? Jo, det må vi hellere. Så må vi håbe, at det bliver ordentligt i morgen. Ja, godnat, du kan. Kunsten at overleve i polaregne lærer Siriusfolkene blandt andet på den norske hærs vinterkrigsskole i Heistadmoen ved Kongsberg. Uddannelsen varer 6 uger, og den tager sigte på at give patruljens medlemmer en uddannelse i vinterkrig.
Først og fremmest forsøger man at lære danskerne at få et par ski til at lystre. Når Søværnskommandoen søger folk til Sirius, gør den udtrykkeligt opmærksom på, at kun mandfolk med selvtillid, selvkritik og kærlighed til naturen bør melde sig på de 2-årige kontrakter. Og helst skal ansøgeren være i besiddelse af en praktisk civil uddannelse, som kan anvendes i Nordøstgrønland. Folkene antages i alderen 20 til 28 år, løn ca. 32.000 kroner om året, plus 10 ugers betalt ferie efter kontraktens udløb. Udrustning og station gratis. I årenes løb har der været mange landmænd ved Sirius. Landmænd er ofte rolige af gemyt, noget der tæller på de månedslange tomandsture og noget der tæller, når man skal tidligt op. Ja, godmorgen. Godmorgen. 500 til radiomækken. Ja, det er god nok. Nå, kom, ja. Selv midt i den grønlandske ødemark opretholder man de normale militære hygiejneforskrifter. Den personlige renlighed er af betydning for selvtilliden, som igen er alt afgørende for dømmekraft, hvis holdet kommer i vanskelige situationer i snestorm, på tynd is, eller hvis hundene falder i en våge. Disse 2 soldater er totalt alene. Ansvaret er deres eget, og det er beslutningerne også. Det siger sig selv, at tjenesten i Sirius kræver personale af meget høj standard. Dagen begynder med radiokontakten med hovedkvarteret i Danneborg, 500 km mod nord. Nå, var der noget nyt? Ja, der er kommet et rutinesnæl om, at vi skal køre til Alfa 19 for at modtage drop. Nå, det lyder godt. Og jeg håber, der er noget god proviant med. Ja, det skulle der jo gerne være. Ja. Så må vi jo se på det. Ja. Ja, det er godt. Ja, det er jo meget fint lige i øjeblikket. Ja, ja. Den er god nok. Nå, vi må hellere få noget te. Ja, kommer nu. Der er ikke nogen, som har skudt nogen bamser. Nej, Nå, det ser ikke ud til, at de vil, du. Nå, det kan jo være, det kommer. Ja, ja. Tak du det ned. Ja.
Sirius-hundene er Østgrønlands allerbedste, og de elsker at trække slæden. Ja, kom nu. Ja, kom så. Førerhunden, en dejlig pige på 4 år, hun venter hvalpe med det allerførste. Ja, kom Suljut. Ja, ja. Suljut er også en tæve, og hun går også i velsignede omstændigheder. Ja, Ingeborg, kom så. Ja, kom Spandets tredje tæve, 2 år, hun er opkaldt efter en pige, som Sirius kender i Reykjavik på Island. Leven, kom så. Ja, kom Leven. 3,5 år, han har pladsen lige bag Ingeborg, og da han er forelsket, sætter dette ekstra skub i spandet. Spjæt. Spjæt. Spjæt har været 3,5 år i Sirius, og man kan regne med, at han har cirka 4 år tilbage i aktiv tjeneste. Ja, kom så, Strid. Han er kun 2 år, men han har vist sig som en fortræffelig ankermand, når der rigtig skal trækkes til. Og konjak. Kom, konjak. Ja, ja. Konjak har naturligvis navn efter sin farve. Han er 3 år og en forrygende slagsbror. Ja, kom nu. Kom nu. Spandets Nestor, den 4-årige Lux, den mest reserverede og sky. Han går af med pension om små 3 år. Kom og ligge med jer. Kom og ligge, Lux. Kom, Spoldi. Spoldi. Kom, Spoldi. Spoldi her er 1,5 år, og han er far til Anoras kommende hvalpe, dem som Arne og Bent kommer til at køre på slæden, hvis ikke de når hjem til Danneborg før nedkomsten. Kom og ligge. Kom og ligge, Spoldi. Kom, Smarty. Kom, Smarty. Spandets yngste Smarty, 1 år, men han har været med de sidste 6 måneder, og han er kommet rigtig godt efter det. Kom og ligge. Kom og ligge med dig. Kom og ligge. Og så er hele banden klar til afgang. Østgrønlands eneste hunde med rigtig stambog. Søværnskommandoen passer nemlig godt på sin trækkraft, og den sørger også for, at der nu og der kommer nyt blod ind i bestanden, blandt andet gennem import af slædehunde fra vestkysten. Hvis man kan lide hunde, så er disse helt pragtfulde. Hvis man er bange for hunde, så er der også noget at blive bange for. Ja, så kører vi. Ja. Det lyder så let, så kører vi. Sandheden er, at det er noget af det sværeste, der findes. Ingen tøjler, kun en 8 meter lang piskesnært og en samling til Grønlandsbrug særligt udviklede bemærkninger, som holdet kalder skældsordene. Her har de distriktet, som der køres i om vinteren og sejles i om sommeren. 1.500 km i luftlinje, men 12.000 km i kystlinje. Syddistriktet, som strækker sig fra Scoresbysund til Danneborg, og Norddistriktet, der strækker sig resten af vejen forbi Damarshavn og Station Nord til det øde Periland. I dette område skal Sirius håndhæve Danmarks suverænitet, sørge for, at ingen uberettiget sætter sig fast på kysten, udøve politimyndighed over for eventuelle fangstmænd og ekspeditioner, samt sørge for, at de grønlandske jagt- og fredningsbestemmelser overholdes. Og endelig skal ældste mand, Arne Fesser, uddanne yngste mand, Ben Petersen, således at han kan overtage uddannelsen af den helt nye mand til september, når Fessers kontrakt udløber.
se en gang. Altså kappet der, det må være det derovre. Der er ikke noget at tage fejl af. Nej, det er jo, den er tjek. Hvad har vi så? Må vi prøve at måle en gang, lad os lige se. 20 kilometer. Ja, med det fører her, kan vi så klare den, tror jeg? Ja, Inden det bliver mørkt. Nu kommer der et tog ind. Men der Ah, vi ikke kører, du. Vi prøver at fortsætte. Ja, ja. Vi kan da se fjeldtoppen. Ja, vi skal nok nå frem. Okay, vi starter den. Ja, det er fint. Man kan også vende sig til at gå uden ski på fødderne. I foråret fik Anora færten af en bjørn, og hun stak af med hele spandet og slæden, før Bent og Fesser kom ombord. Resultatet var en farlig situation. De to Sirius-folk måtte gå 115 km uden ski, indtil de fandt hundene ved Antarktikhavn-hytten, en af de ca. 150 tidligere norske og danske fangsthytter, som er spredt ud over kysten og som bruges og holdes forsynet af Sirius. I 14 dage har et Sirius-hold lov til at udeblive i æteren. Efter 14 dages forløb starter hovedkvarteret en eftersøgning, ofte assisteret af flyvevåbnet hjemme fra Danmark, som også påtager sig nedkastning af forsyninger og post langs slæderuterne. Kun en gang om året, netop nu i disse dage, kommer der skib til Danneborg med forsyninger. Posten derimod kommer særdeles uregelmæssigt, og et forsyningsdrop fra luften som dette betyder mulighed for at modtage breve. Skriftlig post er en sjældenhed, men flåderadioen i Frederikshavn sørger for, at der kan sendes og modtages billige militære radiobreve, specielt i den lange grønlandske vinter. De fleste Sirius-folk er i øvrigt ivrige amatørfotografer, og som oftest bliver de færdige farvebilleder leveret som luftpost og som her med faldskærm. Den militære værdi af en slædepatrulje på Nordøstgrønland kan naturligvis diskuteres. Om 2 år, i 1967, udløber 1924 overenskomsten med Norge, som hidtil har haft tilladelse til oprettelse af fangstationer på kysten. England og Frankrig har haft næsten tilsvarende rettigheder, men siden 1959 har ingen udlænding drevet fangst i disse områder. Og modstanderne af Sirius hævder, at enhver landgang på kysten kan spores uden Sirius, nemlig ved hjælp af radiopejlinger fra de eksisterende radiostationer. Det eneste fornuftige, siger disse kredse, Sirius har foretaget sig, var at sætte en sten på Jørgen Brønlunds grav i Lambertsland,
polarforskeren, som omkom under Danmarks ekspeditionen i 1907, sammen med Mylius Eriksen og løjtnant Høgh Hagen. Men tilbage bliver den kendsgerning, at netop den dansk-norske strid, som endte for den internationale domstol i Haag i 1933, udsprang af, at norske aktivister i 1931 okkuperede 2 områder på kysten under henvisning til, at Danmark ikke håndhævede nogen suverænitet i Nordøstgrønland. Det er denne suverænitet, som Sirius er til stede for at håndhæve. Nordøstgrønland er dansk politimesterembede, Sirius hold nummer 3 og de øvrige slædehold er betjentene. Det er ikke fordi Bent og Fesser snakker så meget om formål og ansvar til daglig. Sirius folk taler i det hele taget ikke ret meget. I denne vældige natur har man ikke ret meget at skulle have sagt. For slædefolkene betyder de 2 års tjeneste i Sirius først og fremmest en mulighed for at forrette militærtjeneste i et område af Danmark, hvor de er deres egne herrer, og hvor 2 mænd og 10 hunde helt er overladt til hinanden, helt er afhængige af hinanden og helt må stole på hinanden. Slædehold nummer 3, position 72 grader 8 minutter nord, 24 grader 12 minutter vest.